Den opdager også. Det andet, det er noget, der skal koge suppe på senere. Det er til næste år. I det her lille fad, der har vi frisk indflåret fra Island. Fået en delikatesse, der hedder havkrabbe. Det er svært at udtage, at det bliver bedre, når man har fået en brændevin. Islands nationalspise. Jeg tænkte på, om jeg skulle vente med at fortælle, hvad det var til efter. Jeg tror, jeg fortæller det med det samme. Altså, de fleste kan jo godt lide fisk og ting, hvad der ellers har været i havet. Det her er grønlandshaj. Det er en stor hej, der lever sådan på 600-800 meter vand. Tangdopperne lever inde i den terræn, derfor er den blind, man har ikke noget at bruge den til. De er store end 10 meter. Vikingerne startede med at spise det, da de kom til Island i sin tid. Det gik ikke så godt. Det var derfor, de flygtede så? De døde faktisk. meget stort lille af dem. Det gjorde de, fordi grønlandshaj er giftig. Hvad gør man så? Så gør man det, at man graver et stort hul i jorden. Og så kyler man stumperne af den her haj ned i jorden. Så smækker man nogle store sten og noget krus ovenpå. Og så lader man skidtet væk cirka 3 måneder, indtil kropsvæsken den er trykket ud i jorden. Så graver man skidtet op igen og hænger det op. Lavstangen havde jeg sagt, i hvert fald til tørre. Cirka 9 måneder. Så simpelt er det. Så det har vi forberedt til, så lige en lille godbid, inden vi selvfølgelig skal til hovedretten som surstrømning. Men bare sådan en lille appetitvækker. Så er det derfor, du sagde i lørdags, da vi sad hernede, at vi skulle prøve med en hundevalp at grave ned og have det. Det kan blive næste år. Kig op forbi mig, så er der en tandstik, hvis man ikke synes, man vil tage det med fingeren. Det må man gerne. Og så er der en brændevin herovre, hvis man også lige ønsker at have noget at skylde med. Else, er du den første? Ja. Jeg er sgu også klar. Kom så, Jonas. Den gang slipper du ikke. Kom så. Kom så, Kim. Kom så. Kom så. Ja, du har bare. Ja, det tror jeg. Så kan du eller hvad? Det er godt. Nej, jeg har ikke været der før. Anders, du er en mæmpe. Nej. Lad os op, Michael.